hurtigt. Jeg skal ikke spise hurtigt. Jeg skal sgu da bare have noget. Det er helt galt for dig. Et hus. Op. Hvad sker der? Hvad sker der? What the fuck? What the fuck? Okay. Okay. Er det de ting nu? Ja, jeg tror, jeg er disconnected. Eller hvad? Er du helt væk? Kan du høre mig? Ja, ja. Okay, det er uhyggeligt det her. Kan du høre mig? Ja, ja. Nå. Hvad sker der? Hvad fuck? Er der nogen, der skyder her på Christian? Men det kan godt være, men der er ikke noget, jeg kan se. Vi flyver igennem jorden og alt muligt. Nu flyver vi ud over et kæmpe bjerg. Jeg ved ikke engang, hvordan vi endte her. Nå. Det. Jamen, halleluja, mand. Bilen flyver på hovedet. Er det godt? Folk de... Er det dig? Er det dig? Åh! Er det dig, der skyder, eller hvad? Vi holder op i luften lige nu. Jamen, det var det. Det var fordi, okay, okay. Det er bare fordi, jeg går helt i panik. Det er fordi, jeg tror, det er gået disconnecting. Det er det også. Vi holder i luften lige nu. Nå, men jeg kan høre, du skyder og sådan noget. Er du kørt? Ja, jeg gik helt i panik. Der er folk ved siden af os og alt muligt. Jeg kan ikke høre, jeg kan ikke se noget. Spillet er gået fuck med mig. Vi holder